Husum Tog, den 1. august 2018, kører klokken 6.02, kører linje 132 mod Valby station. Klokken 6.02, kører linje 5.10 mod Herlev Hospital. Klokken 6.02, kører linje 350 imod Ballerup station. Klokken 6.04 kører linje 5.10 mod Sum Vesterplads. Klokken 6.07 kører linje 200S imod Avedøreholmen. Klokken 6.10 kører linje 166 mod Vandsbæk station. Klokken 6.10 kører linje 22 mod Glostrup station, Glomosevej. Klokken 6.10 kører linje 200S mod Buddinge station. Klokken 6.12 kører linje 5.10 mod Kastrup station. Klokken 6.12 kører linje 5.10 mod Københavns Lufthavn. Klokken 6.14 kører linje 132 mod Tingbjerg Gavhusvej. Klokken 6.12 kører linje 166 mod Nordhavns Skudhavnsvej. Klokken 6.14 kører linje 132 mod Tingbjerg Gavhusvej. Klokken 6.16 kører linje 350S imod Dragø stationsplads. Klokken 6.23 kører linje 350S imod Herlev Hospital. Klokken 6.27 kører linje 22 mod Husum Torv. Klokken 6.39 kører linje 350S imod Nørreport station. Klokken 7.13 kører linje. Klokken 7.01 kører linje 350S imod. 350S imod Sumpe Vesterplads. Klokken 7.13 kører linje. Klokken 7.14 kører linje 350S imod Mandparken station. Klokken 7.16 kører linje 350S imod Tårnby station. Klokken 7.27 kører linje 22 mod Valby Ålholmsplads. Thank you.
Klokken... Oh, det er 38. Klokken 8:25 kører Line 166 mod Glostrup Station. Klokken 8:25 kører Line 166 mod Hellerup Station. Klokken 8:11 kører Line 201 mod Gladsaxe Trafikplads. Klokken 8:23 kører linje 201 mod Frihedens Station. Klokken 8:25 kører linje 166 mod Glostrup Station. Klokken 8:25 kører linje 166 mod Hellerup Station. Klokken 8:38 kører linje 201 mod Rødovre Station. Klokken 04 kører linje 22 mod Brøndby Station. Klokken 02:22 kører linje 166 mod Gladsaxe Trafikplads.